kører rundt her i Yellowstone. I går havde vi en fantastisk dag med en masse gode naturoplevelser og en masse vildt så vi. Vi så en bjørnemor med to unger, der løb hen lige foran bilen foran os. Vi så en 25 bison, der gik på græs. Nogle af dem gik ud på vejen og spadede det hele. Så park rangers, de måtte gennem dem væk. I Gardiner i Montana, hvor vi har boet i nat, der var hele byen nærmest okkuperet af en 20-30 elge, som var over hele byen. Så det er fantastisk her i Yellowstone. Yellowstone ligger jo nærmest på en vulkan. Området er lige så stort som Sjælland og Lolland Falster til sammen. Og det er kæmpestort. Det er meget bjerget, det er meget bakket. Og når man kører rundt her, så må man påregne og køre i kø. Lige nu der snegler ham foran sig så sted på knap 30, og man må køre 35. Så det kan godt være lidt irriterende. Man kan ikke ret tit komme til at overhale. Og der er rigtig meget trafik her, for der er mange turister. Vi er i slutningen af juni, og vejret er dejligt. Der er 24 grader lige nu. Klokken er 10:30 om formiddagen. Og slap jeg af med ham her. Man skal kigge sig lidt for, når man kører rundt i Yellowstone. For lige pludselig, så er der biserne eller okse, biserne okser på vejene, eller bjørne, eller andet, man gerne vil se. Pludselig går trafikken i stå, og det betyder kun én ting, at der er noget specielt at kigge på. Som regel, biserne okser, eller bjørne, eller andet. Der er flere, der har spurgt til, hvordan det er sådan at køre rundt på tur. Vi kører rundt i en Mustang Convertible. En V6. Den har kørt 10.000 km. Den er rimelig ny. Og det er selvfølgelig med automatgear. Vi har vores egen GPS med, som er indstillet på miles. Hvilket er en fordel, når man skal finde rundt. Der på den GPS her, der kan vi også se, hvor højt er vi. Og så nogle andre ting. Vi kan se, hvor meget kører vi i løbet af dagen. Når man sidder hjemmefra og planlægger sådan en tur her med Google på Google Maps, så kan man jo ret hurtigt få Google Maps til at fortælle en, hvor langt en given tur tager. Men der er en masse ting, man ikke kan tage med i sådan et regnestykke. For eksempel, når man holder i kø. For eksempel, når man lige igen skal tage endnu et billede. Og der er mange billeder at tage. Hele tiden kunne man tage et billede. Det kan være, at vi kan prøve at zoome ud og se, hvad det er for et scenarie, vi kører i her. Med bjerge og bakker til alle sider. Og så man kan se små veje at køre på. Her bag i bilen, her bag ved mit sæde, der står vores køletaske. Den er fyldt op med kolde drikkevarer, som vi køber billigt i supermarkedet. Og det er virkelig en god idé at have, for der er langt til alting, når man kører i nationalparkerne. Benzin. Sørg for at have din tank fyldt op, hver gang når du kører rundt. Og sørg for at have nogle godt med drikkevarer med i bilen. Når vi kommer frem til vores bestemte sted senere i eftermiddag, så vil vi stadigvæk have kolde drikkevarer, måske en kold øl, tilbage, når man ender på hotellet.